For os er livet til søs den ultimative frihed. Muligheden for at sejle derhen vi vil, det fantastiske liv, der gemmer sig under havoverfladen, og en dagligdag, vi selv er herre over, er det bedste vi ved. Derfor har vi længe været på udkig efter et skib med plads til gaster, som vi kan sejle sammen med i Fransk Polynesien. Og på den måde give oplevelserne til søs videre til andre. Og nu har vi endelig fundet den. En Lagoon 55. En 55-fods katamaran med 12 køjer, masser af lækkert udstyr. Det perfekte skib for at kunne udleve drømmen om livet i Fransk Polynesien i selskab med gæster, venner og familie. Vores rejse mod det eventyrlige ørige begynder på land her i Puerto Rico i Karibien. For vi har købt et skib med knap 25 år og flere tusind sømil på kontoen, og den kræver en kærlig hånd. Med hjælp fra en håndfuld gaster kan vi lave det meste selv. Og med hjælp fra en lokal bådbygger monterer vi nye motorer og klargør vores skib, så det er klar til de lange oceansejladser, der venter. Efter en måneds tid på land er vi klar til at søsætte Atlas, så vi kan komme videre til første step på vejen til Fransk Polynesien, Panama-kanalen. Turen over det Karibiske hav er også vores prøvesejlads, hvor Atlas skal vise sig parat til rutens længste stræk fra Panama over det enorme Stillehav til Fransk Polynesien. Og Jens, vi skal jo lige have testet din position herude. Som kaptajn har vi Ken, der har sejlet sin anden sejlbåd Orbit i mere end 10 år. Med ombord er også jeg, Jakob, der er kommende kaptajn, en fotograf og en håndfuld gaster. I fællesskab sørger vi for at sejle Atlas, lave mad, holde orden og selvfølgelig nyde livet på havet. Også når det er helt havblik. Ikke ligefrem ideelle forhold for en langturssejler, men det gælder om at få det bedste ud af enhver situation, og det får vi på 5 kilometers dybde. Efter 8 dage i det Karibiske hav er vi fremme i Panama. Her må vi desværre konstatere, at Atlas ikke er klar til Stillehavet endnu. Det hydrauliksystem, der styrer de 2 ror, lækker. Vores storsejl skal justeres, og vores motorrum, de tager vand ind. Det er altid irriterende, når noget på et skib ikke virker. Men det er ekstra irriterende, når det, der går i stykker, er noget, vi allerede har fået lavet i Puerto Rico. De har ikke lavet det godt nok. Og de har ikke kørt motoren eller noget som helst. Det er bare... Det er helt opsagt. Så. Hvor frustrerende det end er, så er der ingen vej udenom. Vi må tilbage i arbejdstøjet, så Atlas kan blive klar til sejladsen over Stillehavet så hurtigt som muligt. Første opgave er de utætte motorrum. Stævnrør, der går igennem skroget ud til vores propel, lækker, og det er en reparation, der egentlig helst skal foretages på land, men da det ikke er en mulighed, må vi løse problemet på en lidt alternativ måde. Der kommer vand ind i motorrummet, når vi sejler. Jo mere omdrejning vi giver motoren, jo mere vand kommer der ind. Så det skal vi have lavet, og så får vi en mekaniker på besøg her på havnen. Men han tør ikke gøre det,
før vi har nede og tætte det udefra. Han er bange for, at når han roder med det, så lige pludselig kommer der en masse vand ind, og så kan han ikke styre det, og så taber han sine skruer og så videre, og så står vi og har et andet problem. Så nu vil jeg prøve at dykke ned og se, om vi kan få det tættet. Vi tætner motorrummet udefra med en plastikpose med skuresvampe i, så mekanikeren kan komme i gang med sit arbejde. Hallo Greg. Hey. Og det ser umiddelbart ud til at virke. I hvert fald i første omgang. Men lige så snart vi sætter motoren i omdrejninger, kommer der vand ind i motorrummet igen. Try igen. Vi prøver at justere vinklen på akslen, så vandet ikke kan trænge ind. Okay. Okay. Igen. Igen. Og igen. Men lige lidt hjælper det. Shit. Still water coming in? Ja. Det var ikke det, vi havde håbet på. Da dagen er omme, tager motorrummet stadig vand ind, når vi sætter motoren i gear. No good. Vi må indse, at der kun er én ting at gøre. Så see you tomorrow. Prøv igen i morgen. Tomorrow's a new day. En frustrerende ekstra forsinkelse på vores rejse mod fransk Polynesien, der føles længere og længere væk. Så det var vist, at vi kunne sejle derhen, og så er der nogen, der står klar til at lave det, så havde det været 10 gange nemmere. Det er lidt pres. Det ser en lille smule mere håbløst ud nu, end det gjorde før, faktisk. For vi troede bare, at man skulle hive den tilbage, så kom der noget luft ud, og så var den tæt bagefter, men det er ikke lige sådan. Så vi skal finde ud af, hvad der er galt, om der ligger sten derinde, eller om der ligger et andet, der ligger kørt forkert. Det ved vi ikke endnu. Men et eller andet er der i hvert fald sket, og det får vi forhåbentlig svar på i morgen. 1600. Heldigvis er der altid en ny dag, og i dag er en god dag. For i dag lykkedes det nemlig at få de 2 aksler tætnet og fikset vores hydrauliksystem. Vores storsejl er samtidig kommet tilbage fra sejlmageren, så nu mangler vi bare at få sejlpinden i, og så er vi næsten klar til at stikke til søs igen med kompasnålen rettet mod fransk Polynesien. Nu igen! Fuck, det var rart at få det her på plads, mand. I Panama er Atlas' tredje ophavsmand, eller kvinden, Anne-Sophie, kommet ombord. Anne-Sophie og Ken er kærester, og de har sejlet sammen i mange år. Hun har styr på alle de praktiske ting, som for eksempel at proviantere. Med Anne-Sophie i spidsen ripper vi det nærmeste supermarked for konserves, frugt, grønt, pasta, ris og naturligvis alt det rugbrød, de har på hylderne. 11 indkøbsvogne rigere er vi klar til Panama-kanalen. Okay, så må I godt gøre klar til at slække ud, så de kan... Kanalen består af en række sluser, der først løfter både og skibe i alle størrelser op i Gatunsøen. Her sejler vi igennem, før nye sluser skal sænke os ned igen på den anden side af søen og ned i Stillehavet. Inden vi kommer så langt, sætter vi en drone i vejret for at lave nogle optagelser af den legendariske kanal. Men kort tid efter vi har sendt dronen op, mister vi kontakten til den og kan ikke længere styre den. Det bevæger sig ikke. Kan du få den til at stige, eller hvad? Du kan intet gøre ved den. Det går hurtigt op for os, at vi har et seriøst problem. Hvis den ligger lige i højde på det der containerskib der, så sejler de jo lige ind i den. Højde, den er over 30 meter høj, den der. Et stort containerskib nærmer sig nemlig vores drone med faretruende fart. Jeg tror, man går her og sejler tilbage til den. Jeg er ked af det. Jeg ved ikke, hvad fanden skal. Vi vil gerne vende om efter dronen, men det må vi ikke, før det store containerskib har passeret os. Samtidig er der opstået et nyt problem. Vores drone er ved at løbe tør for batteri. Ved du, hvad du laver, Jacob, eller er du sådan lidt febrilsk, eller?
Det er ikke jeg har sat den. Der er noget, der hedder Max Flight Distance Flying Controller. Den er på 8.000 meter. Og det er det, jeg vidste, som man kan gå galt i byen med, det er den der flight distance der. I takt med, at dronen mister batteri, og vi stadig ikke kan kontrollere den, begynder vi at blive bekymret for, om vi nogensinde får den tilbage. Prøv at vende skuden op nu, Ken, og følge efter den der. Jeg må ikke vende, før han siger. Okay. Det er ikke så godt, at vi skal vende på ham der. Vi kan ikke gøre noget som But can we turn around now? It's gone and just follow the ship? Yeah, we gotta bring it up fast. Med bare 8 minutter tilbage på dronens batteri, får vi endelig lov at vende op efter det. Vi skal starte en anden måde. Alt hvad vi kan få her, det kan vi bruge. Efter et par hæsblæste minutter med begge motorer på fulde omdrejninger, genvinder vi kontrollen over dronen. Når jeg siger til, så skal båden bare ligge stille. Okay? Og hvad er din plan? Så skal jeg lande. Så vi skal bare hen til den, så kører den ned. Hold stille, Ken. Helt stille. Vi kan stå her. Det blev ikke til flotte optagelser i denne runde. Too close. Jeg kan ikke det her! Men det lykkedes trods alt at få dronen tilbage. Jeg kommer til at sidde sådan og klippe mig selv i nakken rigtig lang tid. Jeg forstår det simpelthen ikke. Med dronen tilbage i sikre hænder, går resten af turen gennem kanalen og ud gennem de sidste sluser uden problemer. Foran os venter Bridge of America, og bag den, det vi har ventet på, Stillehavet og Fransk Polynesien. Pacific, here we come. Det er gammelt, hvis man er ung, så gør man sådan her. Og så gør man også det her. Okay, det er måske lige overgang. Der er ikke nogen af de andre, der laver den der. En high five, det er vel sådan en, hvor man slår. Det er vel ikke sådan en kram af det. Hvad vil du så gøre? Sådan. Bare sådan der. Sådan der. Ja. Det er sådan mere, det er jo sådan, man gør i fodbold og håndbold. Skal vi så også gøre sådan og alt det der? Altså helt ærligt, det var sådan noget, man gjorde i 86. Ja, men det er... Ja, vi bliver nok aldrig helt enige om, hvordan man laver en rigtig high five. Men vi er på vej til Fransk Polynesien, og vi glæder os.